Bamse, hvor er du? Nikolaj, der kalder. Nå, der er du. Hej. Jeg hedder prins Nikolaj. Og der er næsten lige så mange mennesker som til farmors fødselsdag. Farmor er en rigtig konge, selvom hun hedder dronning. Og farfar er dronning, selvom han hedder prins. Den skæggeste, det er altså farmor. Der kommer hele tiden røg ud af hovedet på hende. Så tager hun hele tiden sådan nogle store hatte på, fordi hun tror, det er faste navn. Og så vælter hun hele tiden noget, så griner mor. Og nogle gange, så er det farmor selv, der vælter. Bum, siger det så. Så er det kun farfar, der griner. Mors mave, den har lige været kæmpestor. Nu er den blevet lille igen. Fordi der er kommet et lille barn ud af den. Det er så lille, at det nok kun er et barnebarn. Ja, det siger farmor i hvert fald. Der. Så jeg er blevet storebror, så skal jeg kunne alting meget bedre end alle andre, siger onkel Frederik. Så skal man kælke op på isen og køre alt for hurtigt med en masse kærester. Springe ud af flyvemaskiner og sådan noget. Det er man nødt til, siger onkel Frederik. Fordi farmor fylder alt for meget. Ja, jeg vil ikke flyve flyvemaskinen med farmor, når hun fylder så meget, man bliver nødt til at springe ud. Jeg vil godt være god til alting. Jeg er smadret god til at snakke. Da jeg var 10 måneder, der kunne jeg sige mamme og mor. Så sagde de alle sammen, nej, han taler bedre dansk end farfar. Ved I, hvad jeg også har? Jeg har bare en kæreste. Det er Katrine nede i børnehaven. Hun er rigtig meget sød. Nej, ved hvad? I må ikke sige det til nogen, for onkel Frederik siger, så kommer der bare en masse fotografer og fotograferer hende, og så skal hun fortælle, hvor hun har købt alle sine blæer og sådan noget. Ja, jeg må slet ikke sige det til farmor, for onkel Frederik siger, sådan en, der kun hedder Katrine og har arvet sin fætters klapvogn, sådan en duer ikke til at være kæreste. Ja, jeg er også god til at tælle. Ja. Jeg kan tælle til 1.100.000. 1, 2, 3. Ja, det siger mor i hvert fald, det hedder. Så stamper farfar i gulvet og siger, han vil have, at 3 skal komme før 2. Så er det 1, 3, 2. Nå, han taler jo ikke så godt, så det kan være, han heller ikke kan tælle. Nej, det kan han altså ikke, for han siger også, at nummer 3 skal stå forrest. Han er altså sjov, farfar. Han siger sådan nogle sjove ting. Han fortalte mig den om Mikkel Røv. Som spiser alle kællingerne i Hunsegården. I dag der spillede vi alle sammen bold ude i haven, og lige da jeg skulle til at sparke til bolden, så råbte farfar, pas på, du ikke skide på farmor! Og jeg havde en dablé på. Farfar kan sørme også godt blive sur. Når farfar bliver sur, så tager han ned til Frans.
Ja, Frans, det er altså et land, der hedder Frans, ligesom Danmark hedder Danmark. Når farfar så bliver sur, så tager han derud i Frans, og så drikker han noget vin, han selv har lavet. Så bliver vinen også sur. Nede i Frans, der har farfar en sø. Ja, det ved jeg nemlig, fordi farmor har selv sagt, at når farfar tager ned til Frans, så kan han sejle i sin egen sø. Og når farfar så har sejlet rigtig længe, så tager farmor en sjov hat på og tager ned til farfar og støder ind i noget, og så vælter hun. Brum, siger det så. Så griner farfar og bliver i godt humør igen. Onkel Frederik skal være dronning en gang, ligesom farmor. Det kan også godt være, at far skal være dronning bare sådan en dag, altså hvis onkel Frederik skal ud og fiske. Ja, han er smadret god, siger far. Men nede i Australien, der fangede han kun én sil. Men den er lige til at spise, siger far. Ja, jeg skal nok ikke være dronning. Ja, jeg tror ikke, jeg kan lære at få røg ud af hovedet. Punktum, punktum, komma, streg. Sådan tegnes Nikolaj.